Så den her video, den skal handle om andengradsligningen. Og en andengradsligning, det er en ligning, man kan skrive på formen a x i anden plus b x plus c lig med 0. A og b og c, det er konstanter. 我们只要轻轻的这样蹭两下，它马上就可以干干净净，不要用指甲去抠了。还有最后一个功能，我们在家里做菜，很多人不喜欢姜丝姜片，你把它倒转过来，然后在上面这样一摩擦嘞，大家应该可以看得到嘞，姜汁果汁蒜蓉蒜泥。Kender du følelsen, at underviseren i videoen startede med at snakke dansk, men pludselig lige så godt kunne have snakket kinesisk? At man det ene øjeblik forstod, hvad der blev talt om, men det næste øjeblik er stået helt af? Det vil Let's Study gøre noget ved. Let's Study er en online lektiehjælpsservice, som tilbyder online live-kurser. Vi er et team bestående af universitetsstuderende og gymnasielærere, som står til rådighed for dig. Med et online live-kursus har du via din computer, tablet eller mobiltelefon mulighed for at følge med, om du er på café, nede at træne eller hjemme på sofaen. Så i stedet for at se en video, som ikke efterfølgende giver dig svar på dine tvivlsspørgsmål, har du nu muligheden for at stille spørgsmål efter hver eneste lektion. Alt du skal gøre er at gå ind på letsstudy.dk og oprette en bruger, hvorefter du frit kan vælge præcis det kursus, som du gerne vil deltage i. Når kurset starter, har du mulighed for at se underviseren, det PowerPoint, der bliver brugt til undervisningen, samt at række hånden op og stille dit spørgsmål enten mundtligt eller på skrift. Derudover vil alle videoer blive gemt, så du hurtigt og nemt har mulighed for at gense dem så mange gange du har lyst til.